Hvor har I mødt hinanden hen? Vi mødtes første gang for en uges tid siden. Ja. Da han flyttede ind i gang. Senere gik jeg hen for at byde ham velkommen. Hej. Jeg vil bare lige byde dig velkommen til. Jo, tak. Bror hyggeligt. Jo, tak. Giver du en øl eller noget? Altså, jeg har ikke lige fået købt ind endnu. Jeg er først lige i gang med at pakke mine ting ud, så... Det er helt okay. Men jeg er faktisk ved at pakke mine ting ud lige nu. Så... Kan vi ikke bare sige, at vi ses, eller? Kommer du til kollegiefesten? Ja, selvfølgelig. Jeg regner med at se dig. Ja. Vi mødtes tilfældigt på vej til festen, og så spurgte han, om vi ikke skulle følges. Hej Mark. Hej. Er du på vej til festen? Ja. Skal vi så ikke følges? Jo, det kan vi da gøre. Han var meget nærgående på en ubehagelig måde. Efter det tog vi senere i byen, hvor han blev mere og mere påtrængende over for mig. Til sidst ville han have mig med ind på toilettet, og da jeg ikke ville, overfaldt han mig. Nu skal du høre, jeg har ringet til politiet, og min kollega har allerede fat i ham. Og vi er oppe indtil politiet kommer og afklarer sagen. Hey! For helvede! Hey!